sammen, velkommen til den her video. Vi skal lave kager sådan nogle her. Og det er fordi, at jeg har halvårs fødselsdag. Og jeg er på ferie, og det tager kun 3 minutter at bage den. Og det er fordi, at den ikke skal i ovnen. Hvad skal den så? Den skal i mikroovnen. Hvis I godt kunne tænke jer at lave den her kage selv, så står det nede i kommentarerne, hvad man skal bruge for at lave den. Den her kage, den er mega nem, for man tager bare det hele og putter i en skål. Sådan her. Tilbage, og jeg har fået ret det hele rundt, og det skal så bare blandes nu med gaffel. Jeg ved ikke, hvorfor det skal blandes med gaffel, men lad os starte med blå. Vis, hvordan du gør det. Så starter vi med lidt grønt. Det forvirrer vi kun. Det er mit kop. Nu har vi fordelt alt dejen i kagerne, og det ser sådan her ud. Og nu skal de bare i mikroovnen. Nu har vi sat alle kopperne ind i mikroovnen, og nu skal de så bare tændes. Nu er kagerne lige kommet ud af ovnen. Den her hedder Psykomad. Det har også været inde i mikroovnen i 3 minutter. Og nu er de så rigtig varme. Og imens de lige køler af, fordi det har de nemlig brug for, så skal jeg lave en ostecreme. Nu har jeg pyntet kagerne med ostecreme, og nu skal jeg så pynte dem med sådan noget her, og sådan noget her. Nu har jeg hentet min bord, og nu skal vi smage på den. Hvis I rigtig godt kunne lide den her video, så må I rigtig godt give den et like, eller subscribe den, og så kan det være, at jeg laver flere.